Velkommen til. I den her video, der skal vi vise jer lidt test af, hvor meget sådan en cold steel kniv faktisk kan holde til. Og i det her tilfælde, der er det Dropforged Hunteren, som vi først har prøvet at fryse ind i en isblok, skyde lidt på. Og derefter så prøver vi også at skyde lidt på den, hvor den simpelthen bare står med et haglgevær, for at se, hvor meget kan sådan en kniv faktisk holde til. Udover Dropforged Hunter-kniven, så vil vi også lige vise jer SRK'en. SRK'en er den foretrukne kniv fra de amerikanske Navy Seals, og det siger altså lidt om, hvor holdbar den faktisk er, og hvor skarp den er. Og der kommer et lille klip her, hvor I kan se, hvor fed den kniv faktisk er. Dropforged Hunteren kommer i et 5200 carbon stål, som gør den utrolig stærk. Derudover så har den teflonbelægning, som gør den rustfri. Og så har den selvfølgelig en skede med, som er utrolig stærk, og som kan monteres i bæltet. Kæft et skrald, mand. Skal man altså lige tænke på, at de her knive er altså ikke lavet til at blive skudt efter. Men nu prøver vi alligevel. Så lad os se, om vores Dropforged Hunter den har overlevet. Den ligger her. Blevet lidt beskidt. Men så ellers pæn og... Ja, du kan godt se, at der er nogle hagl, der har ramt. Og lidt af den her belægning, der er røget af, men ellers er den faktisk stadig pæn. Og stadig skarp. Men lad os prøve at give den her et skud, uden noget is omkring, og se hvad der så sker. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Den røg satan ned, men godt nok langt væk. Var der nogen af jer, der så, hvor den landede? Den var sgu der. Og man ser, at haglsværmen har været ret centreret lige midt på bladet af kniven. Men har altså ikke gjort nogen skade. Udover her, et lille bitte chip, hvor den lige er blevet ramt lige på klingen, så den er buet en lille smule. Men ellers er der faktisk ingen skader på klingen overhovedet. Og det kan man sgu hurtigt slibe op igen, det der. Så den er klar til at blive brugt igen. Også selvom man har tyret en hel patron hagl efter den. Cold steel, det er det kan. 3, 2, 1. Three, two, 1. Så har haglsværmen lidt mere placeret ude på bladet, for at se om vi kunne give den noget. Men ja, det er sgu ligegyldigt, hvad man kaster den her kniv ud for, så overlever den det altså. Siden der ikke er blevet skudt på. Siden der er blevet skudt på. Altså, der er jo ikke noget at komme efter. Det er simpelthen bare kvalitet og noget, der bare holder. Men vi skal lige se, om vi faktisk kan få den til at gå i stykker, så lad os lige give den et skud mere. Og se, om vi kan smadre den. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Det håber jeg fandme, vi fik med på film, den lyd der. Jeg tror ikke, kniven har det synderligt godt mere nu.
Det er altså det, der sker, hvis man skyder på en kniv 3 gange med et haglgevær. Måske har jeg også sat den lidt for hårdt fast. Men den klarer de første 2 skud. Det er meget godt gået. Der kan man se koncentrationen af haglene. Så. Cold Steel. SRK'en kommer med et blad, der er 15,2 cm langt, og bruges som sagt af Navy Seals og er meget populær hos både politiet og militæret. Der medfølger selvfølgelig også en skede, Secure X skede, som gør, at du kan montere den i bæltet. Og derudover så har den et Long Cray X skæfte, som er utrolig holdbart til alle opgaver. Kniven den er selvfølgelig komplet rustfri, og du kan derfor både bruge den i vand og til lands. Og vi ser faktisk rigtig mange UV-jægere, der vælger at bruge den her kniv, når de er ude at jage. Det var en lille video om Drop Force Hunteren og SRK'en, og det beviser jo virkelig, hvor meget de her knive faktisk kan holde til, når man tager dem med ud. Og selvom vi brugte dem på en lidt anden måde, end man normalt ville bruge dem måske, så kan man da i hvert fald se, at de kan tåle nogle tæsk. Så hop ind på grejfreak.dk og køb din næste Cold Steel kniv. Vi ses.